Nå. Goddag, mit navn er Jonas Ved Johannessen, og jeg er her for at forklare noget om appelformerne og om den argumentationsmodel, der hedder Tavlens model. Det du ser foran dig i øjeblikket er Tavlens model. Der er belægget, som jeg vil være mus rundt om lige nu. Det er det fakta, du har tænkt dig at bruge til at overbevise personen om. For i det her tilfælde, der taler den om, at det har regnet hver dag, og temperaturen er ikke over 20 grader. Så er der påstanden, det du gerne vil overbevise personen om, i det her tilfælde, at sommeren har været elendig i år. Og til sidst er der hjemlen, det er det fakta, som du altid vil kunne få personen overbevist til at være enig med dig i. Såsom i den her, om sommeren skal vejret være solrigt, og det skal være varmt. Det kan vi alle være enige om. Man kan også ændre den til for eksempel, at et æble vil falde ned fra et træ herover. Det vil så gøre, at hjemlen, det vil være, at ting falder ned, når der ikke er noget, der holder dem. Mens belægget herover, det er, at der ikke er noget, der holder fast i æblet. Jeg håber, det var en ordentlig introduktion til det her emne, fordi nu vil vi begynde at bruge det. Til at gøre det, skal jeg først nævne det, der hedder appelformerne. Vi har Egers, Logos og Pathos. Hver af de her tre former er en måde, du kan argumentere på. Måske lidt med undtagelse Egers. Den vil jeg forklare til sidst. Den første, det er Logos. Den er baseret udelukkende på logik, som jeg lige har skrevet op her. Logos bruger meget fakta og ignorerer for det meste også alle former for følelser, på grund af at det skal hedde den med, at du vil overbevise for folk, fordi det er det logiske at gøre. Såsom have sele på, fordi der er store statistikker, der fortæller, at hvis du ikke gør det, så dør du. Den næste, det er Pathos. Den er fokuseret på følelser. Når du ser en reklame, der for eksempel fortæller, at du skal redde dyrene i Antarktis, og så viser billeder eller optagelser af dem, der står fanget på et isflage for eksempel, eller der bliver dræbt og slagtet, det prøver at bringe en følelse op i dig. Stop, miss. Og det var lige et eksempel på noget, der vil ødelægge ethos. Ethos, det er den bedste måde at forklare den på, det er at kalde den troværdighed. Hvis du rent faktisk har tænkt dig at fuldkommen fokusere på troværdighed, jeg kan se, at jeg stadig er forkert, lige meget. I hvert fald, ethos er baseret på troværdighed. En af de bedste måder at forøge den på, det vil være, at du henter nogen, der ved noget om det emne, du vælger. Så som for eksempel, i den her tæller du om trafiksikkerhed, så finder du nogen, der har noget at gøre med det. Så som en person, der arbejder inden for kommunen med at gøre det mere sikkert, eller måske en, der for eksempel arbejder med Falk, og spørge hvor meget, og få ham til at tale om, hvor ofte han bliver sendt ud for at rette den her slags situationer. Men det har så været de grundlag, som jeg har tænkt mig at basere mine argumenter på. Det første, jeg har tænkt mig at bruge, det er Pathos. Og jeg begynder på det lige så snart, at pausen holder op.
Hvad du lige så var et eksempel på en pathos-baseret overbevisning om sikkerhed, ved at du simpelthen viser sådan en video, hvorefter du fortæller for eksempel, at om er du den næste på den her liste af folk, eller har du tænkt dig at køre forsvarligt, bare som eksempel. Det næste, det er Logos. Siden 2013 er antallet af ja,
Siden 2003 er antallet af døde i færdselsulykker blevet reduceret kraftigt. Fra 9.000 personskader til lidt under 4.000. Fra lidt under 700 færdselsuheld til omkring 300 eller 3.000. Fra lidt under 4.000 alvorlige tilskadekomne til lidt under 2.000. Alle disse ændringer har været gode, men vi kan fortsat gøre dem bedre. Kør sikkert og vær med til at reducere dette tal yderligere. Dette var to argumentationsmodeller, der omhandlede samme emne, men havde det til gengæld den forskel, at de brugte hver sin form for patos, eller hver sin form for hver sin argumentationsform, eller sin appelform, hedder det. Den sidste, det er egos, og du påvirker den ikke så meget med hvad du siger, men mere hvem du er, og hvordan folk opfatter dig. Et eksempel er, at jeg har stammet en hel del, jeg har stoppet op, og jeg har råbt af min kat, mens vi har haft gang i den her optagelse. Alle disse ting, der vil reducere logos. Udover det, så er jeg jo blot en elev. Jeg er gymnasieelev, og katten står ved siden af mig nu. Og det er alt det, der har resulteret i, at jeg med generelt stadie har meget lav egos. Jeg er ikke særlig troværdig, når det gælder trafiksikkerhed. Og videoerne har ikke været særlig gode, så det har også reduceret min egos. En god måde at forhøje din egos på, det er, at du simpelthen henter folk, der ved, hvad de taler om. At du redigerer videoerne, så du ikke laver de her fejl. Eller i hvert fald, at det ikke ligner, at du laver de her fejl. Og ja, det er det.